Voice of Volken, så velkommen til Mr. Vox's YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Vox, og jeg er bare tørstig. Ah, det hjalp. Men halløjsa, og velkommen til Tekket her. Jeg havde fundet ud af, at jeg havde sat det her glasfiber forkert til, badboxen. Så jeg var virkelig en tart, og gik ind, og så brugte jeg All-in-One Inventory her til at snyde mig til noget, fordi jeg synes ikke lige, jeg gad at bruge 5 afsnit på at finde diamant. I ved jo, hvor dårlig jeg er til det. Og til jer, der er noget imod det, undskyld. Men pas på, hvis I skriver noget i kommentarerne, det kan være, jeg krammer jer. Så det. Men nej, jeg fik det her fikset i hvert fald. Og det betyder så, at jeg skal have i hvert fald have lavet en sådan hacksaw, så jeg kan bruge noget red power til at dække det her hul lidt med, hvis man da kan det. Man kan nok ikke dække det helt, tror jeg. Men nej, det skal lade komme an på en forsøg i hvert fald. Jamen ellers så virker det jo faktisk. Den lader godt op, men stadigvæk, den kan ikke følge med, når at Maceratoren her er i gang. Vi kan da prøve, prøve at sætte noget cobblestone i her. Sådan der. Så kan man se her, at Batboxen den kan simpelthen ikke, den kan ikke generere nok til at, som Maceratoren bruger. Og ja, det er lidt noget skidt. Det er der ikke noget at gøre ved. Men så er det jo det, man kan gøre, som jeg lige har gjort, og putte noget redstone i her. Så sluger den og laver det om til energi, hvis det er. I hvert fald indtil vi får lavet nok strøm, som jeg vil til at lave nu. Og det vil jeg gøre den her vej. Og jamen det er jo bare i gang. 2 og 6. Fordi så kan man nemlig lave 2 her. Nej, det er ikke sådan. Nej, det er sgu da batterier, jeg skal på. For helvede. Og det har jeg ikke tænde nok til. Jeg har faktisk slet ikke nok tænde til det. Jeg skal bruge 8. Ej, hvad nederen. Jeg skal ned og finde noget fucking tin, mand. Ej. Jeg troede lige, jeg havde nok. Men det med All-in-One Inventory, det lover jeg, det vil være den første og sidste gang, jeg vil gøre det i den her Let's Play. Og det skal eddermame godt nok meget til, at jeg skal gøre brug det igen i hvert fald. Nå, der var i hvert fald 2. Så tager vi dem, og så går vi glade op igen. Jeg er faktisk glad for den her mine, jeg har, at det sådan er sådan en gammel mineshaft her. Det er sgu nice nok. Bortset fra, at jeg er ved at fare vildt hver gang, jeg bare går lidt længere ned. Men det er der jo ikke noget at gøre ved. Sådan er Minecraft, og vi elsker det. Ja, vi gør. Og jamen, ellers der er det episode 7, det vil sige, det er faktisk sæsonafslutning på anden sæson. Og jeg synes, det fungerer rigtig godt, det her. Altså, sådan nogle korte sæsoner og alt muligt, det giver det lige så et ekstra pift. Macerator. Tin, den var der. Tin, ja. Og jamen, det er jo bare at vente på, at den bliver færdig. Vi kan jo lige gå ned og lave en batteri, mens vi venter. Det er jo altid godt. Jeg havde kun én. Nå, det var da dumt. Så skal jeg vente på, det der også er færdigt. Øj, så skal jeg faktisk vente begge steder. Nå, så er det godt, jeg kan løbe frem og tilbage, mens... Bum, bum. Jeg kan også se min flotte trappe her. Det er udmærket. Der er 2. Så ned med det. Bum. Så tag dem der, og så i med dem der. Nej. Hvor jeg løber. Nej. Har vi noget mere red power? Eller redstone? Ej, vi skal lige tage lidt her. Skal jo nok ned af min igen engang. Skulle i hvert fald ikke undre mig, hvis jeg skulle. Og så kan man bare gøre sådan der. Nej, ikke i Maceratoren. I Batboxen. Sådan er det. Så 8 her. Bum! Og kommer de op på 7.000. Ja, nice. Sådan der. Så kan den ellers bare lade op til 40.000. Det er godt nok. Det er udmærket. Der har vi 3 der. Så har vi 6. Bare bruge 2 mere. 1 mere. Kom nu. Og der. Sådan der. Nu har jeg ikke noget redstone på mig jo. Nu er jeg med dumt. Sådan der.
Og det er silver. Nej, nu skal vi da lige have knust på et tidspunkt. Og så kan vi lave dem her. Vi skal bruge to batterier, kan det passe? Ja, det er vist meget rigtigt. Sådan der. Og sådan der. Så havde vi to batterier. Nice. Der. Væk med dem. To. Og to. Og sådan der. Bum. Og så har vi heller ikke mere jern snart. Ej, det er skidt. Nå, det er da ikke noget at gøre. Nå, det er en til års. Nej. To vindmøller. Op på taget med dem. Det bliver satme spændende. Og jeg mener faktisk, der ligger et glasfiberkabel op på taget. Så jeg kunne huske meget forkert. Så vi kunne faktisk godt have... Nå, det gjorde der ikke. Ew. Nå, ellers så kunne man nemlig have lavet noget sjovt der. Nå, lad os se. Vi sætter den der. Og så sætter vi den næste via her, tror jeg. Nå, der. Lad os se på batboxen. 86, okay. Kan vi nå med raideren herfra? Det tror jeg ikke, vi kan. Jo, det kunne vi. Lad os lige prøve at sætte en masse i her. Og så i batboxen. Den følger ikke så godt med. Det gør den ikke, men altså, ja, stille og roligt, den skal bare have lov til at stå her, tror jeg. Så, det er nice. Fik jeg sat uret til indtaget, det kan jeg da ikke huske nu. Nej, det gjorde jeg ikke. Flot. Nej, hvor er du dygtig, Mr. Forcing. Nå, det var jeg gerne for, end at fortsætte. Ja, vi kan jo starte med at gå ned og sove. Ej, og grisen er også vokset op, og af for satan, det gør noget af det der. Af for hulen. Vi skal også lagt laktat op på indtaget. Eller i hvert fald... sådan der. I hvert fald sådan noget her. Hvordan er det er... Ja, det er på den der. Nice. Jamen, så kan vi da også gå ud og farme lidt træ, hvis der... Sådan der. Nej, det var ikke der, vi skulle være. Det var der. Og nu har jeg selvfølgelig ikke mere træ. Nej. Nå, men vi har sådan en. Nice. Jeg tror jeg faktisk, jeg havde mistet der sidste gang, jeg døde. Men det havde jeg så heldigvis ikke. Lad mig lige se. Ja, vi skal også bruge nogle af de der, hvad det hedder, tree saplings. Vi kan plante nogle træer, fordi det er ikke, fordi der er så mange tilbage. Hvorfor bliver den ved med at komme de der achievements der? Ej. Jeg skal også eddermame, men jeg håber altså lidt på, at der er sådan en en vulkan tæt på. Fordi det skal da, jeg skal da have en masse basalt. Nå, der kan jeg ikke komme op. Så gør det bare sådan der. Jeg skal da ikke komme ind på det. Det er ikke det, der skal gøre os uvenner der. Sådan der, og sådan der. Nå, så skal vi ikke bare sige det godt nok. Bum. 48. Sådan. Fortsætter vi her. Og grisefarmen, den kører bare. Ja, ikke? Også ved at dø og alt muligt. Ja, ikke? Sådan der. Og så fortsætter vi ellers bare. Lad mig se. Sådan der. Sådan der. Nej, hvor er det fint. Jeps. Jamen, det ved jeg ikke, om jeg skulle til at lave noget stigeværk af en slags, i stedet for det her. Det der grimt, det der. Det gør vi altså lige. Se om jeg kan huske, hvordan man laver stiger. Sådan der. 20, det må altså være godt nok. Sådan. Ikke sådan der? Jo, det var det. 6. Skal vi ikke sige det godt nok? Arh, vi kan lige se, om jeg kan lave nogle flere. Det kunne jeg ikke. Jeg mangler lige præcis en. Ej, jeg har lige præcis en. Ej.
Heldige. Nå, men der, så har vi 9. Det er jo godt nok. Så kan vi nemlig nedbryde noget af det, som der er så grimt herude. Og den tror jeg bare, vi lægger op her. 1, 2, 3, 4, 5, no. Nej. Nå, piv her. Sådan der. Sådan der. Nej, hvor nice. Sådan. Jamen, så kan vi jo godt gå op og nedbryde det her møg her. Vi kan bare, vi starter op fra ned, tror jeg. Ja, det gør vi. Bum. Mellem. Der. Og... har den også været død, den her pickaxe. Der er lidt noget møg. Sådan. Og jamen, så er det ellers bare ned her. Sådan der. Nej, hvor bliver det flot. Bare sådan en grim mølle der deroppe. Jeg tror også, jeg skal have fat i noget mere diamant på et tidspunkt, og så lave sådan, så jeg kan lave det lidt højere op. Jeg tror ikke, der er så meget vind der, desværre. Men vi kan lige gå og se, hvor meget den har fået genereret nu. Batboxen heroppe. 5.000. Hvad? Det er fordi, den ikke kan holde på det, eller hvad? Eller det er fordi, jeg har lavet noget jo. Ja, jeg har lavet 7 sand her. Nice. Men ja. Vi kan lige gå ned i minen og se, om vi skal... Nej, det kan vi ikke, fordi vi skal have en ting, John med her. Der er 3, det må være godt nok. Og 3. Sådan der. Og så skal vi have sådan nogle. Lige se her. Sådan der. Og så tror jeg, jeg bruger de 3 til en handsaw, men der mangler altså noget iron, mener jeg, det er. Kan det ikke passe, det iron, jeg mangler? Hvor fanden har jeg gjort det? Der var der. Kan vi lige sætte til at brænde, mens vi går ned. Der. Nej, der var lige noget der. Nej. Uheldig. Sådan der. Ja, lad os gå ned og kigge på det. Om vi kunne være så heldige at finde noget diamant. Det kunne da være mega nice. Wow. Sådan der. Jeg tror også lige, vi gør sådan her. For at jeg ikke skal falde ned i det hul der. Det ville da godt nok være nederen. Nu skal vi lige... Hvor fanden? Jeg kom derop fra. Og så skal vi den der vej ned. Jeps. Så vi fortsætter her og der. Ej, der er også tin her. Ej. Sådan der. Jeg hælder lige sætte en fakkel. Har vi ikke flere fakler? Ej, jeg har en tilbage. Det er altså ikke godt. Hvad lag er vi egentlig taget nede på? 25. Ej, hvor det lækker lige nu. Det var da forfærdeligt. Sådan. Og jeg undskylder, det er mørkt, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Hvad fanden er det for en, der er? Hov. Her er 19. Det går nok lige op og hente det her lys herop. Sådan. Og der. Og det var bare tænd. Ja, selvfølgelig var det tænd. Se, hvordan det bare dukker op nu, når man ikke skal bruge det. Okay, det dukker altså også rimelig hurtigt op, da jeg skulle bruge det. Må jeg godt nok indrømme. Den. Hvad er det?
Det skulle da en ny hule eller noget. Eller der har måske været noget. Ej, det er alkoholite. Wow, må du ikke godt lade være med det der med at komme snigende, din møgeab, mand. Og så gik den jo selvfølgelig i stykker. Ja, jeg ramte dig, okay. Hold da kæft, det var tæt på. Hvad, gik der ikke lige en zombie hernede? Og der er også en creeper, fedt. Har der redstone nede, det skal jeg bruge. Og så er det så, at vi skal tage den her nye en i brug. Og jeg undskylder mørket, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Men mindre har vi noget lys. Ja, vi har noget. Har noget lave. Var det noget? Nå, nu fik vi i hvert fald lidt der. Vi skal bruge noget af det der Nikolite her også. Eller hvad hunden der det hedder. Satan går nok meget af. Så er der selvfølgelig også kul med det hele. Nice. Ja, lad os hoppe op igen. Vi kom derop fra, og hvad lag er vi på? 17 nu. Ja, okay, så kommer vi hernede, hvor jeg lige har været. Nice. Kan vi ikke bare lige gør sådan der. Jeg gider ikke lige have kul lige nu. Selvom jeg godt nok ved at mangle det. Men det kommer vi jo ned og skal mine helt automatisk nu. Nice. Men jeg skal faktisk bruge kul nu. Lige nu faktisk. Sådan der. Der var jern her. Nej. Sådan der. Har vi nogen? Det havde vi. Der og der. Sådan der. Så kan vi faktisk sætte alle de fucking torches vi vil. Nej, hvor dejligt. Kan man se noget igen? Sådan. Og hvad var det vi snakkede om, Mr. Forcing? Du skulle ikke grave lige ned. Det er meget dumt. Sådan noget. Oh, hvor fanden kom vi fra? Var det herfra? Ja, vi kom derfra. Okay, finder. Der. Og gør det sådan der, sådan der. Og jeg har selvfølgelig ikke nogen skov, jo. Så der er svand og alt muligt. Kan man ikke gøre sådan der? Jamen, så kom her for helvede. Også lige noget redstone her, det kan vi sgu lige så godt tørre. Kan man ikke stoppe det vand der på en eller anden måde? Jeg tror, ja, det kan man godt. Hvordan fanden gør vi lige? Gør vi lige på en hård måde? Og så skal vi også lige der, der og der. Sådan der. Så holdt vi. Tak. Wow, flere zombier. Tak. Nå, skal vi lige tjekke ud, hvad der er herinde, så. Der er jo nok ikke noget. Hvad lag er vi indtaget på? Nå, 12. Jeg vil sige, vi skal faktisk være her et eller andet sted. Og der er en masse tin her, tror jeg. Og kul. Og der er helt øl. Og lapis. Ikke noget diamant. Nikolajt er der. Der er uranium. Altså, jeg synes bare, jeg har bare været her før, men ja. Nej, se hvad jeg fandt! En. En fucking diamant. Det kan du fandme ikke mene seriøst, da. Nå, det er der ikke nok at være. Sand. Nu lige der. Er der mere diamant, så? For satan, det må du ikke gøre. Ej, der er en spawner! Oh my god! Sæson 3, den bliver awesome! Ej, en jernhjelm. Ej, hvor nice! Flyt dig. Vi skal have den der på. Nu. Hånd der.
Okay, vi lukker den lige til herinde, tror jeg, til at starte med. Wow. Okay, vi skal have sat noget lys derinde, og det skal bare gå snarbi. Sådan der. Jamen, så kom. Wow. Der er to kister herinde. Ej, hvor nice. Men jeg tror, jeg vil ikke smadre den der, fordi... Oh. Bucket og brød og string. Og iron og wheat. Ah, jeg har ikke plads til det hele. En fourth boot disk. Hvad fanden er det? Coal coke. Jeg aner ikke, hvad alt det her det er. Men jeg i hvert fald, jeg skal bruge den her som XP grinder, tror jeg. Så det betyder, at vi laver den sådan her. Okay, se, nu kan de ikke komme ud derfra, men jeg kan faktisk godt gå ind og slå dem. Nice, så nu har vi en XP grinder. Nice! Eller vi kan i hvert fald lave lidt om på den. Hvad er det? Er der også en her, eller hvad? Nej, det var bare en edderkop. Lille Peter edderkop dør nu med mit emerald sværd. Det, der er også en mobspawner her. Oh my god. Og der er også sådan en. Ej, hvor nice. Jeps, tilbage det går. Troede jeg. Sådan der. Okay, nej, de kan ikke komme ud derfra. Nu går nok. Nej, jern. Sådan. Sådan. Okay, det var altså en udbytteri tur, det her. Var det her, vi kom fra? Ja, det var her, vandet var. Og så var det, vi havde lavet et eller andet. Altså, vi havde noget vand deroppe. Hvor fanden var det så? Hvor fanden var det, trappen var? Var det her? Det var det nemlig. Sådan, så det er bare lige at... Hvad satan? Sådan der! Smukt, smukt, smukt. Og så tror jeg også, vi er ved at nærme os afslutning. Ja, det må vi vist være. Sådan der. Og ja, så er der ikke andet at sige, nu går der jo så en uge, før sæson 3 starter. Så der håber jeg da også, I vil følge med. Men indtil da, der kan I så nyde... hvad det hedder, det må så være den normale Minecraft-sæson, der kommer ud her i den kommende uge. Så det bliver awesome. Og nu skal vi lige slå dem her bum bum ihjel her. Og du skal ikke springe der. Du skal altså ikke springe overhovedet. Men i hvert fald, folkens, tusind tak, fordi I gider at se med. Det gør det lidt sjovere at lave videoer. Og så er der ikke andet end at sige indtil næste gang. Hej!